Tusind tak for introduktionen, og jeg vil også sige mange tak for invitationen. Det er en fornøjelse at være her. Jeg har set frem til at komme her i dag. Og jeg er blevet bedt om at give et bud på ideen bag ved det her ord, det her, den her idé, rewilding. Det er jo noget, som mange af jer sikkert har hørt om. Det er et ret nyt ord, men det er noget, der er kommet op i pressen og medierne, både i Danmark og i udlandet, og især de sidste 10 år. Nok med to sådan nedslag omkring. I 2005, der kom der en Nature-artikel af den unge mand, der er ude til venstre, der hedder Josh Donlan, omkring Pleistocene Rewilding, som jeg vil komme tilbage til, hvad det er for et koncept. Og det slog godt igennem. Det kom også i de danske medier, hvor det blev omtalt de her skøre forslag om at udsætte løver og den slags i Nordamerika. Så det kom vidt og bredt omkring, og det er nok det, der rigtig kickstartede rewilding, i hvert fald internationalt. Og der har været en masse omtale siden dernede forneden, for eksempel et stort tema i Nature for et par år siden. Og så i år, så har det har løbende også været i den danske debat, men i år der har det fået en stor genopvarmning internationalt, kan man sige, via at George Monbiot han udgav den her bog i England omkring rewilding, som fik pæn opmærksomhed, og hvor han blandt meget meget provokatorisk og eksplicit slog til lyd for, at den europæiske natur var tilpasset til elefanter, og også gjorde stærkt oprør mod får i naturen, som jo er en stor ting i England. Så på den måde så har der i hvert fald været en masse debat der. Derudover så kan man sige, hvis man går ud og kigger sig rundt omkring i naturen i Danmark, så har vi nogle af de projekter, som Magnus nævnte før, ikke, der man kan tage over og kigge på bisoner ud så nærmest ude i naturen, i hvert fald i Bornholm nu. Og der er også nogle bisoner ved Randers jo, og der er vilde heste rundt omkring i et eller andet omfang osv. ikke. Så der er sådan nogle projekter, som har givet anledning til både nationale og lokale debatter, som er også er noget, der foregår ude i virkeligheden. Men så er det jo selvfølgelig fint at overveje, jamen, hvad er baggrunden for det her? Hvorfor sker de her ting? Er det bare skøre påfund, eller er der en grund til det? Og det er det, jeg vil prøve at snakke om. Og jeg vil tage udgangspunkt i, hvad er egentlig naturtilstanden for det danske miljø. Og så kan man jo kigge på det her pæne billede, som er et øjebliksbillede fra for snart 200 år siden, som udgangspunkt for den tanke. Og det er jo sådan, at der er rigtig meget af vores naturforvaltning, som netop enten eksplicit eller i hvert fald implicit tager det udgangspunkt og bruger den her tager udgangspunkt i det her nærhistoriske kulturlandskab som baseline for vores naturforvaltning. Det er det, som som mange af de habitattyper, vi har navne for, de kommer fra, og det er også det, vores naturpleje meget tid er inspireret af. Og det er selvfølgelig, det er jo netop et kulturlandskab, så det betyder også blandt andet, at det selvfølgelig i stort omfang er plejeafhængigt, fordi det er et menneskeskabt landskab, det her. Og en vigtig ting at være opmærksom på der, det er selvfølgelig, at som sådan, der er jo ikke noget som helst i vejen med det landskab. Det er utroligt flot, ligesom vi så på billederne før. Men det er også på mange måder et meget tilfældigt og et meget atypisk fikspunkt at tage udgangspunkt i, og det kan I se på de her illustrationer, jeg har taget her. Ikke? Der er for eksempel den klassiske, kulturhistoriske linje, udviklingslinje herover, hvor man kan se det her nedslag for 200 år siden eller 100 år siden. Det er jo et tilfældigt nedslag i den udvikling, der er sket. Og man kan også tage et mere sådan naturfokuseret blik her, hvor man kan se skovudviklingen siden sidste istid i Danmark. Ikke? Og så det udgangspunkt, vi har, det ligger jo typisk derhenne, og det på den måde kan man i hvert fald sige, at det er atypisk at lige præcis fokusere på det udgangspunkt. Når det er sagt, så synes jeg, at en endnu mere væsentlig pointe, det er selvfølgelig, at vores artsdiversitet er ufattelig meget ældre end det her kulturlandskab. Der er stort set ikke nogen af de arter, som vi har i vores natur, som ikke er meget, meget, meget ældre. Og det kan I se her. Her har vi nogle forskellige tidsskalaer. Det her, det er vores varmetid, som har varet godt 11.500 år. Heroppe, der har vi så
det her historiske kulturlandskab. Måske kan vi udstrække det her et par tusind år, hvis det skal være. Det er så vores varmetid. Og så kan vi se her, vores varmetid er her, og så kan vi se et par, ja, 1,5 millioner år tilbage her, hvordan, hvad hedder det, vores klima har skiftet mellem varmetid og istider. Det er vigtigt at tage med. Og så kan vi se herude, hvor gamle vores arter i snit er i forhold til alt det her. Og hvis vi kigger på træer for eksempel, så er de typisk ældre end alt det her. De er ældre end 1,5 millioner år. De fleste af vores træer, de går helt tilbage til før istidernes, de kvartære istider sat ind. Er de træarter, vi har, er de ordentlige arter. Jeg snakker ikke om hybrid, apomikterarter og sjove ting af røn og den slags, men de rigtige arter, de er så gamle. Og hvis vi kigger på biller for eksempel, så er det også meget nemt, hvis man finder billefaunaer fra hernede og identificere dem, hvis man kan sine biller, fordi det er stort set alle sammen nulevende arter. Og sådan er det også for, i øvrigt også for, i høj grad for hvad hedder det, karplanter i det hele taget, selvom vi kigger mange 100.000 år tilbage, så langt de fleste arter, vi finder, det er velkendte arter. Ikke alle sammen, men langt de fleste. For pattedyrene, så er det ikke helt så udpræget, men dog, så hvis vi kigger 100.000 år tilbage, så langt de fleste arter af pattedyr, med en vigtig undtagelse, jeg kommer tilbage til, er de samme, som vi kan finde nu. Men tilsyneladende, så har pattedyrenes evolution været lidt hurtigere end nogle af de andre grupper, så hvis vi kigger tilbage for 1 million år siden, så er der meget stor udskiftning i de specifikke arter og den slags. Men det kan selvfølgelig også, det kan også have andre grunde, men tilsyneladende, så går det lidt hurtigere med pattedyrene. En vigtig pointe her, det er selvfølgelig så også at tænke på, hvor længe har vi så været i systemet, og det kan I jo se her, det er det samme eller som jeg viste før, hvor at den orange klamme, det er jo cirka så lang tid, det moderne menneske har eksisteret. Det er selvfølgelig lidt et definitionsspørgsmål, hvornår vi bliver moderne, men det er den tidsramme, man plejer at sige, det er der, man kan erkende os som moderne mennesker, de sidste godt 200.000 år højst sat. Og Europa, det er så den lille røde klamme deroppe, ikke? Der har været moderne mennesker imellem 40.000 og 50.000 år, ikke længere end det. Så det vil sige, at vores arter, de har eksisteret her i Europa uden moderne mennesker det meste af deres levetid. Og det er jo værd at huske på, når vi nu ellers forfalder så meget til at snakke om naturpleje. Det er ikke det, de er udviklet til i hvert fald. De har klaret sig fint selv uden menneskets gøren og laden det meste af deres liv, om så må sige. Så derfor kan man sige, hvis man tager udgangspunkt i, at vores biodiversitet som sådan har klaret sig, har opstået uden menneskets gøren og laden primært, og har klaret sig i hvert fald uden det moderne menneskets kulturaktiviteter langt det meste af tiden, så kan man jo være interesseret i at forstå, hvad er det så for et miljø, den her biologisk mangfoldighed har udviklet i? Hvad er det, der har opretholdt den? Fordi det kunne vi måske lære noget af, og det mener jeg egentlig er hele baggrunden for rewilding, sådan set. Og der er det første spørgsmål, der melder sig, det er selvfølgelig, hvordan kan vi komme tættere på, hvad var det for, hvordan virkede den naturlige natur, så at sige, og hvordan kan vi se det? Og der er vi i hvert fald et vigtigt udgangspunkt til det, det er at kigge tilbage i tiden selvfølgelig, og kigge først og fremmest tilbage til de foregående mellemistider, hvor klimaet var nogenlunde det samme som nu. Vi kan også godt lære noget af at kigge tilbage til andre perioder, hvor klimaet var anderledes, men det er det, der er nemmest at sammenligne med vores dage. Og man kan sige, at det er særligt besnærende at kigge tilbage til sidste mellemistid for mellem 115.000 og 130.000 år siden, fordi at der var det virkelig stort set de samme arter i systemet som i dag, på nær en væsentlig undtagelse igen, som jeg vil komme tilbage til. Så her kan I sådan set se en fin illustration af det her før moderne menneske natur i Europa. Det her, det er en videnskabelig rekonstruktion af et fund sted fra Norfolk i England for 800.000 år siden, så det er altså lang tid siden. Og hvis man kigger på det, så kan man se mange ting, der er velkendte, og man kan også se nogle ting, der er lidt underlige. Men det er altså virkelig, de har gjort sig umage også med at ramme landskabet og så videre ud fra alle de fund, man har af hvad hedder det, mollusker og biller og planter og så videre. Og jeg synes jeg, det mest interessante, det er den blanding af velkendte og mærkelige ting, der er. Ikke? Der er for eksempel en masse tagrør, der er bæver. Der er i hvert fald noget, der ligner en græn der. Det er formodentlig bare græn.
Og der er et elstyr, det ser lidt anderledes ud end det moderne elstyr. Det var det, jeg sagde, det gik lidt mere. Det er gået lidt hurtigere med pattedyrene, med så mange andre ting i den tid. Men, og så er der sådan for eksempel en underlighed der med en plettet hyæne. Det er så præcis den samme art, som man kan tage ned og se i Afrika i dag, som var her på det tidspunkt. Der er nogle lille heste, der er kronhjorte. Det er jo ikke så underligt. Og så er der de der store elefanter, som vi allerede har set ude i den danske natur for her til introduktionen, som er nok det mest overraskende at se. Det er selvfølgelig helt klart tempereret. Det her er det ikke subtropisk eller noget. Der er endda nogle lemminger dernede, som opfører sig lidt mærkeligt, kan man sige. Så der er nogle mærkeligheder med pattedyrene. Men overordnet set, så er det en blanding af noget velkendt og noget underligt og interessant landskab at se, synes jeg. Og hvis man kigger på alle de her massevis af fund, som vi har fra tidligere mellemistider, så hvis man kigger på planterne, som egentlig har været mit udgangspunkt, så er det egentlig ret kedeligt på en måde, ikke? Fordi at næsten alt det, man ser, det er arter, vi kender. Der er virkelig, der er ikke meget, der er nogle få arter, der er uddøde fra den ene mellemistid til den næste, men det er virkelig, virkelig småting i småtingsafdelingen. Hvis vi kigger på alle mulige, på invertebrater, på fugle, på fisk og så videre, så er det også utrolig meget ting, vi kender. Det betyder ikke, at det er uinteressant. Jeg tror, at hvis vilde folk de ser nogle af de her lister, for eksempel af vilder, som man har fundet, så synes de, det er utrolig spændende, fordi der er en hel del ting på de lister, som man ikke lige går ud og finder hvor som helst i naturen i dag. Men det er dog ting, som vi kender, og det er beskrevne arter og så videre, som hører til. Hvis vi kigger på de små og mellemstore pattedyr, for eksempel fra sidste mellemistid, så er det jo det samme. Der er virkelig meget, meget få overraskelser der. Og det er jo ikke fordi, der er noget galt i det. Men det er jo sjov kontrast, når man så kommer til at kigge på de store dyr, hvor at der virkelig er noget, der får en til at undres. Det er en rekonstruktion fra et tysk fundsted fra sidste mellemistid. I kan jo igen se, der er en husskade for eksempel, der er et rådyr, der er birker, der er eg, det er ikke noget overraskende det, men der er så også lige nogle elefanter der, og næsehorn, som jo er overraskende at se i den her sammenhæng. Og det er faktisk meget værre end det. Så det her er en liste af store pattedyr, som er fundet i det centrale og nordlige Tyskland fra sidste mellemistid. Så det er en oversigt over, hvad man har fundet der, og dem, der er i fed, det er dem, man har fundet mange af. Og nu viser jeg det fra Tyskland, fordi vi har ikke særlig gode fund fra Danmark, fordi det meste af Danmark blev jo udraderet geologisk set af sidste istid, ikke? Så vi har ikke så mange fund herfra, men der er jo ikke nogen grund til, som vi kan se nu med ulvene, der kommer randene herop fra Tyskland, så er der ikke nogen grund til at tænke, at Tyskland er så frygtelig, at Danmark er jo ikke biologisk set relevant at udgrænse fra Tyskland, for eksempel, hvis jeg må være så fri. Så vi kan bare se her, hvad der var i Tyskland. Og der er ulv, brun bjørn, fuglebjørn, plettet hyæne, los, leopard, løve, skovelefant, vildhest, europæisk æsel, skovnæsehorn, steppenæsehorn, vildsvin, kæmpehjort, dådyr, kronhjort, elstyr, rådyr, urokse og bison. Det er en ordentlig liste. Det er ret svært at finde mange steder i verden i dag, hvor man kan komme op med sådan en stor liste af store dyr, der lever ude i naturen i den samme region. Og her kan I lige se en illustration af skovelefanten, som er værd at tage frem, fordi det er virkelig sådan et type dyr faktisk fra tempererede forhold fra Europa frem til det moderne menneskes ankomst faktisk. De sidste skovelefanter er omkring 30.000 år gamle. Men man finder dem bredt under tempererede forhold fra meget køligt boreale forhold til mediterrane forhold og finder dem over alt i Europa i mange 100.000 år. Og den er så tæt beslægtet med den asiatiske elefant, den er en anelse større, som I kan se her, 5 meter i skulderhøjde, og også nogle ret store stødtænder. Og det er jo ikke det her med den her diskrepans mellem noget velkendt, hvis vi kigger på planterne og de små dyr, og så den her ufattelig rige store dyrs fauna. Det er typisk for hele verden, at det er sådan, hvis vi kigger en lille smule tilbage frem til før det moderne menneskes spredning ud over verden. Det her det er en rekonstruktion af, hvordan Los Angeles det så ud for mellem 10.000 og 40.000 år siden for de her berømte tjæresumpe derovre. Og der kan I se, at det kunne sagtens måle sig med, hvad vi fandt i Tyskland i sidste mellemistid. Der er faktisk nærmest flere store dyrsarter der. Jeg vil ikke gennemgå dem alle sammen her, selvom det er utrolig interessant. De har også fundet planter i de der asfaltsumpe, og de er også, hvis man er botanisk interesseret som jeg er, så er de også sjove
og læse om, men det er bare ting, du kan gå ud og finde i nabolaget i Californien i dag. Til gengæld så er det en hel del ting, der du får svært ved at finde der i dag. I et studie, som vi har arbejdet med i min forskningsgruppe, har vi prøvet at lave en oversigt over, hvor mange af de her store dyr er egentlig forsvundet fra verden inden for de sidste 30.000 år, hvor fandtes de henne, og det kan I sådan set se her opgjort på lande og hvad hedder det, regionsbasis. Og, og det her, det er procenten af store dyr over 10 kilo, som er uddøde i den tid. Så I kan se, at der er en masse de her røde områder, der er virkelig næsten alle de store dyr, som har fandtes her, de er væk. Der er nogle få tilbage, men der er en meget stor procent uddøende, og så er der andre områder, hvor der er en mindre procent uddøende, men der er meget få steder, hvor der ikke er uddøende, hvor der ikke er store dyr, der er forsvundet i den her tid. Og farven snyder sådan set lidt, fordi det er pænt. Det er faktisk pænt store tal også for de her gule områder. Det har været meget omdiskuteret, er meget omdiskuteret, hvorfor de her dyr, de er forsvundet. Og de to vigtigste faktorer, der diskuteres, det er, om det er klimaændringer på den ene side, eller om det er det moderne menneskets fremkomst på den anden side. Og I kan se de her to figurer hernede for neden. Den her, den viser temperaturskiftet mellem sidste istid, altså kuldemaksimum og nutiden, som det største klimaskifte, vi har haft i den her periode. Og det her år, det viser et kort over det moderne eller menneskets biogeografi med oprindelsen i Afrika, og så hvordan vi har koloniseret ud. Og de røde områder, det er der, hvor det kun de eneste mennesker, der har været i systemet, det er de moderne mennesker. Der var ikke mennesker før, de moderne mennesker, de kommer ind, som vi nu spreder os ud over verden de sidste 100.000 år, og der var ikke mennesker før. Og jeg synes selv, at det er ret tydeligt, at der er et meget godt match her, at vi får virkelig den massive uddøen de steder, hvor at vi havde en fauna, der ikke før havde været udsat for mennesker. Og der er et ret dårligt match den her vej med klimaet. I kan jo prøve at sammenligne Sydamerika med Afrika. Det er svært ud fra klimaet at forklare den kæmpe uddøen, der er der. Jeg vil ikke gå ind i den debat særlig meget mere. Det er en meget hed debat, selvom at jeg personligt mener, at det er meget tydeligt, at det er mennesker, der er den store spiller her. En ting, man kan, i forhold til det her med rewilding, en ting, man kan, der er værd at påpege, det er selvfølgelig, at den uddøen, der er sket af store dyr rundt omkring, den ikke kun ligger tilbage under sidste istid, men også er foregået løbende op igennem Holocen frem i historisk tid. Ikke? Så for eksempel kan I se her den historiske udbredelse af asiatiske elefanter, hvor den findes i dag. Så der er masser af sådan nogle eksempler. Ikke? Der er det samme historie for Sumatra-næsehorn, for eksempel. Vi kender historien med uroksen, og for den sags skyld amerikansk bison, så jeg siger det bare for at påpege, at der var selv en rig megafauna, som kom igennem, klarede sig igennem sidste istid og det moderne menneskets fremkomst, men som så siden også er kollapset i stor grad. Og de pointer, som jeg synes, der er ved det her, det er for det første, at vi har haft den her megafauna uddøen, og det er en uddøen uden erstatning. Der har været masser af uddøen i evolutionshistorien selvfølgelig, men den normale background uddøen, det er jo, at en art bliver erstattet af en anden. Den ene elefant bliver erstattet af den næste, bliver erstattet af den næste, ikke? Men nu mister vi en masse ting uden erstatning. Og vi kan sige, at den her uddøen, den er som minimum delvist antropogen. Og jeg vil sige, at hvis man kigger grundigt på det, så kan vi godt tillade sig at sige, at den er primært antropogen, mennesket skabt. Og så kan vi endelig sige, at det er en meget usædvanlig ting i hvert fald for naturen at have så få store dyr derude. Fordi at lige siden, at pattedyrene de opnåede stor størrelse efter dinosaurerne uddøde, Det tog i omegnen af 5-10 millioner år, inden der begyndte at være en diversitet af store pattedyr i systemet, så har der været det over det hele i alle økosystemer. Så det er unormalt, det at vi tænker, vi synes det er normalt, at der ikke er store dyr eller kun nogle rådyr eller et eller andet ude i naturen, men det er unormalt. Vi skal faktisk tilbage til lige efter dinosaurernes uddøen, de første få 5 millioner år efter, for at det var sådan, det var, at det kun var sådan noget småting, der var derude. Hvad er de økologiske konsekvenser, kan man jo så spørge om. Og der er sådan set en del og stigende økologiske studier, der har taget fokus på, hvilken rolle spiller de her store dyr i økosystemerne. Og der er stigende evidens for, at de i hvert fald kan spille vigtige roller. Og noget af den evidens kommer sågar fra sådan nogle reintroduktionsstudier, som,
som relaterer sig noget til rewilding. Et meget klassisk eksempel er fra Yellowstone, hvor man jo udrydde ulven i begyndelsen af 20. århundrede, selvom det var nationalpark, fordi det var et skadedyr, det skulle væk, og fik en befolkningseksplosion blandt de amerikanske kronhjorte blandt andet, som følge af det. Det gav så en meget heftig græsning af de her flodslette skove og meget lidt regeneration der. Så genudsatte man så ulven i 90'erne, og det har så givet sig det udslag, at hjortebestanden, den er ikke udryddet, men den er faldet, og man er begyndt at få noget regeneration i de der flodslette skove. Hvis man tager det over og kigger efter, så er der stadig et massivt græsningstryk, som jo er interessant at notere sig selv de steder, hvor der er masser af ulve og masser af bjørne i systemet. Men der er dog kommet noget dynamik, så der også kan komme træer op nogle steder. De her store tab, der har været i fortiden, dem har vi ikke så gode, gode data på, hvad de konkret betød, fordi at det jo ligger tilbage i tiden, og det er svært at skaffe gode data ud om det. Men der har været et par studier, der er kommet de senere år, blandt andet de her to studier nede, hvis I vil læse dem selv, fra Jacqueline Gill i 2009 i Science, og et studie by Rule et al. I Science i 2012, fra henholdsvis det nordøstlige Nordamerika og fra det nordøstlige Australien, hvor de begge tilfælde, ved at kigge på pollen og ved at kigge på sporer fra svampe, der lever i lort for store dyr, og ved at kigge på, hvad hedder det, kulstøv, som afspejler, hvad hedder det, ildebrande, kan se, hvad sker der? Hvad er den nærmere tidssammenhæng i der omkring megafaunaen uddøen, og hvad sker der med økosystemerne? Og det, de kan se, det er, at megafaunaen forsvinder i begge tilfælde på et tidspunkt, hvor klimaet faktisk er dejligt stabilt. Relativt klimaet er jo aldrig helt stabilt, men hvor det er sådan pænt stabilt i forhold til, hvad man ellers har haft af sjove ting og sager. Og så er det megafaunaen, der går ned først, og så er det bagefter, vegetationen, der ændrer sig. Det er ikke omvendt, som ellers er en del af debatten. Det er faktisk megafaunaen, der forsvinder først, og det giver blandt i Australien et meget, meget kraftigt og permanent økosystemskifte fra et system med mange store dyr og meget lidt ildebrand og ret mange regnskovstræer i det her område af Queensland, og så et permanent skifte der efter i 10.000 af år derefter til et system med meget ild og typiske eukalyptustræer, den slags, som vi kender fra Australien i dag. Meget markant. Men hvad med Europa? Vi mangler jo så alle de her spillere ude i naturen, ikke? De er uddøde, og hvad er enten i hele Europa eller i store dele af Europa? Hvilken konsekvens har det haft? Det har jeg beskæftiget mig med i nogle år efterhånden, og i første omgang så synes jeg, det var interessant at bare læse en masse om det og prøve at se, hvad kan man udlede af alle de massevis af paleoøkologiske studier, der er lavet, og hvad siger de om, hvad for en natur der var i sidste mellemistid for eksempel? Hvordan var vegetationens struktur, og kan vi sige noget om, hvad for nogle ting, der var bag ved den dynamik? Og noget kan man i hvert fald sige. Man kan sige overordnet set, ikke, hvis, så var der masser af skov i systemet, det er der ikke nogen tvivl om. Der var masser af skov i systemet, men hvis man kigger på fundsteder, der afspejler ådale og flodsletter, så finder man meget klar evidens for blandede mosaiklandskaber med faktisk meget både våde, engagtige områder og tørre, overdrevsagtige områder. Det er jo lidt forkert at bruge hele de termer på dem. Men sådan nogle ting var der i systemet, også buskager og den slags, det er meget tydeligt. Og det er sjovt nok at læse de paleoøkologernes fortolkning af deres data. Dataen, de stammer så ikke bare fra pollen, som ellers har domineret diskussionen meget. De stammer ofte også fra for eksempel billefossiler og sneglefossiler. Det er de vigtigste ting faktisk. Planter, biller og snegle. Og biller og snegle, de er meget interessante, fordi man kan identificere dem meget nemt til art. Det kan man jo typisk ikke med pollen. Og der er mange, mange arter, der har meget specifikke habitatkrav. Så derfor så siger de en masse om, hvad for natur der var der. Så det er det, de har brugt til at udlede, hvordan det så ud. Og et af stederne, man har kigget på, det er for eksempel den her walisiske floddal her fra sidste mellemistid, hvor man så har haft, især sådan lidt væk fra floden, har haft egeskov, tempereret egeskov, og så har man haft kronhjortene der og så videre, og så har man haft det mere åbent på selve flodsletten, og det er sådan ret typisk rekonstruktion. Og paleoøkologerne, de
er ofte nødsaget til at fortolke, at den her mosaik, den kan man linke op til, at der har været mange store dyr i systemet, hvilket billederne afspejler, som jeg vil komme tilbage til. Hvis vi kigger på vertebraterne selv, som der også er ret gode fund af, så er det også interessant at se, hvad det er for nogen, man finder. Fordi de afspejler også en blanding af både hvad hedder det, skov og åben vegetation. Nogle af de dyr, som er meget almindelige interglaciale fund, det er for eksempel vildhest, som er en græsser. Dem finder man masser af i vesteuropæiske interglaciale fund. Dådyr er også super almindelige, og dådyr det er selvfølgelig et skovdyr, men det er også en græsser. Så det er også interessant. Og af de to tempererede næshorn, vi har, så er det ene af dem, det var en græsser, og det andet var en det, man kalder en browser, en bladæder, ligesom man kender fra henholdsvis det videre, det sorte næshorn i Afrika. Så havde vi også de to tempererede i Europa. De var begge to almindelige interglacialerne. For eksempel så var det her det såkaldte steppenæshorn, det var faktisk det eneste på de britiske øer i sidste interglacialer. Det er græsseren, vel at mærke. Man finder også masser af markmus, som man finder blandt fuglene, som man ikke har så mange fund af, fordi fugleknogler ikke bevares så godt. Har man faktisk en del fund af sanglærke for eksempel og den slags, som indikerer også åbne habitattyper, og de har også været i systemet. Man har selvfølgelig også masser af skovfugle. Men i et forsøg på at følge op på det her, så mere kvantitativt, så har vi valgt at kigge på billederne mere, ja netop mere kvantitativt, og der har vi så været nødsaget til kun at kigge på England, fordi at det er kun der er ordentlig data for. Men der er så til en masse data, fordi englænderne har været meget interesseret i billederne. Og så har vi kigget på billederne som indikatorarter for vegetation og for store dyr. Og vi har kigget på billederne som indikatorer for skov og træ, og så har vi kigget på de billeder, der er glade for lort, grundlæggende set. Og så har vi kigget på fire perioder, som vi synes var interessant at kigge på. Det er nemlig det historiske kulturlandskab de sidste par tusind år. Og så er det tidlig holocen, efter vi har fået tempereret klima, men før agerbruget, som er en sammenligning. Så er det sidste istid, som er interessant sammenligning på grund af klimaet. Vi ved, at klimaet var begrænsende for skoven og sidste istid, sagens natur, op på vores kanter i hvert fald. Og så sidste mellemistid, for at se, hvordan, med fokus på sidste mellemistid, for at se, hvordan passer den ind i forhold til, hvad hedder det, miljømæssigt i forhold til de andre perioder. Og hvis I kigger her, så kan I jo se på skov først, og billederne, de siger fra alle de her fundsteder, hvad de siger om niveauet af skov, og I kan se, at det ligger midt imellem det historiske kulturlandskab og tidlig holocen, hvor vi jo havde mistet mange af de her store dyr, men stadig havde lidt i systemet, og også havde formodentlig et ret stort jagttryk. Og så kan I se de her gødningsbilleder som indikatorer for de store dyr, og I kan se niveauet for dem, og I kan se, at det ligger også imellem tidlig holocen og det historiske kulturlandskab. Så det er sådan set interessant at se, at før den her store megafauna uddøen, så i hvert fald hvis vi spørger billerne, så var landskabet et sted imellem det her historiske kulturlandskab, både med hensyn til skov og med hensyn til, hvor mange store planteder der var i systemet, ikke? Og kvantitativt. Og så det her tidlig holocen landskab, som vi ellers måske tænker på som det naturlige. Så hvad kan man sige om megafaunaens betydning ud for de her ting? Jeg mener, man kan i hvert fald konstatere, at før megafaunaen uddøde, så havde vi et landskab, som godt nok var skovdomineret, men som også havde meget høj diversitet habitatsmæssigt med både åben og lukket og blandet vegetation og nogle af de ting, som man kan se, der var i systemet, hvis man kigger grundigere på det. Som er interessant, det er, at der er masser af indikatorer på, at der har været gamle træer og dødt ved i systemet. Der er også indikatorer på buskads og den slags, og der er masser af indikatorer på hvad hedder det, som I så før, på gødning. Og der er også en hel del interessante indikatorer på ådsler selvfølgelig. Og så kan vi også se, som en anden ting, jeg også synes, det er værd at tage med selvfølgelig, for det hele er jo ikke store dyr nødvendigvis, men det er også, man kan også se, tydeligt, at der har været den her meget varieret hydrologi, også lokalt. Det kan man tydeligt se i mange af de her fundsteder. Det er også vigtigt. Og så kan man se, at der har været en høj biodiversitet. Hvis man kigger på billerne for eksempel, eller på sneglene, altså, der er det meget tydeligt, at der har været en høj biodiversitet. Og det, selvfølgelig så var pattedyrene også selv høj biodiversitet. Og det er i hvert fald plausibelt, at der er et link mellem den her høje diversitet og den store megafauna.
Det er svært at sige det mere skarpt end det, men det er det bedste bud, og det er det bud, som paleoøkologerne de igen og igen selv er faldet tilbage på, selv i artikler fra 70'erne for eksempel, hvor der ikke var nogen, der debatterede det her i en naturforvaltningskontekst. Så hvis man skal uddrage en lærer af det her, så kan man jo sige, at det indspil, det giver til rewilding tankegangen, ikke, det er, at en vigtig spiller i at opretholde biodiversiteten uden naturen, det er selvfølgelig at have miljøvariation. Det er noget af det, der virkelig skal til. Og at megafaunaen den netop spiller den rolle, at den genererer miljøvariation af forskellige arter, og på den måde er vigtigt for at tillade naturen selv at opretholde en høj biodiversitet. Det er sådan set logikken. Og så kan man spørge sig om, hvis vi nu skulle få sådan en prøve at reetablere sådan en selvkørende natur igen, hvordan gør man så det? Dels så skal man jo bare gøre, som vi gør, og lade være med at forvalte de store dyr så relativt venligt, som man er begyndt at gøre i de senere årtier i vores del af verden, hvor jo mange af dem er på vej frem af sig selv. Det er ikke for at sige, at det er på nogen måde rosenrødt, men det er bedre, de har det jo bedre, de her store dyr bestandsmæssigt, end de har haft i meget, meget lang tid med den naturforvaltning, vi har i dag. De er på vej tilbage af sig selv i et eller andet omfang. Så det er jo allerede godt. Men der er selvfølgelig også nogle arter, hvor man kan sige, at hvis vi gerne vil have dem til at spille en rolle i vores natur inden for en overskuelig fremtid, så er det optimistisk at sige, at vi skal vente på, at de kommer af sig selv. Fordi der er altså langt til nærmeste bestand af europæisk bison eller nærmeste bestand af vilde heste uden for Danmark for eksempel. For slet ikke at nævne elefanten deroppe. Ikke? Hvis vi skal vente på, at de kommer af sig selv, altså, så er det ikke inden, så det er ikke lige om hjørnet i hvert fald. Så på den måde, det er derfor, at man så taler om at lave reintroduktioner, når man taler rewilding. Og det er jo netop, kernen her, det er, at det er funktionsorienteret reintroduktion, ikke? At det er arter, man siger, der spiller en rolle for at generere den her variation i naturen. Det er derfor, de skal reintroduceres. Og det linker jo godt op til det. Hvis vi kan se på, hvordan Josh Donlan han formulerede det i sin Nature-artikel der i 2005, hvor han sagde, at der var tre vigtige argumenter for at lave den her reintroduktion. Og det var det, jeg lige har sagt for at restaurere, hvad hedder det, økosystemernes egen funktion. Og så nævnte han også to andre argumenter, hvor det midterste det er det mest esoteriske, men det handler om at restaurere det evolutionære potentiale af faunaen. Og det han tænkte på der for eksempel, ikke, det er jo, at hvis vi ser på hestens evolutionshistorie, så har den været centreret i Nordamerika, frem til det moderne menneske kom og fjernede hesten fra den nye verden. Og man kan sige, at den kunne man jo rette op på, at vi har fjernet den derfra, og så sætte gang i den evolutionsscene igen. Det synes jeg, det er lidt mere esoterisk, men det er da en interessant tanke. Og så det sidste meget pragmatiske argument, det er, at en del af de her dyr, de jo faktisk er truet ude omkring i verden, og hvis de kan bruges i vores del af verden og få plads der, så hjælper det pragmatisk på at opretholde deres bestande, sådan set. Og et godt eksempel på det, som er meget dansk relevant, fordi vi allerede er gået i gang med det, ikke? Det er med den europæiske bison selvfølgelig. Ikke hvor man kan sige, hvis vi ser på den globale tilstand for arten, så er den ikke lige ved at sætte træskoene mere, men der er trods alt kun nogle få tusind individer, og den har meget lav genetisk diversitet også. Og man kan sige, det der er tilbage af den art i verden nu, ikke, det er jo en lille promille af, hvad der er dens naturlige bestandsstørrelse, kan man sige, og hvad den egentlig er udviklet under. Den er ikke udviklet til at være en art, der findes i sådan nogle små bestande der. Og samtidig så kan vi jo sige, at der er blevet efterlyst græsning ude i den danske natur. Man kan så diskutere, hvor meget græsning der egentlig skal være, og hvordan det skal gøres osv., men der er ikke nogen tvivl om, at der mangler græsser ude i den danske natur rundt omkring på den ene eller den anden måde. Og der kan man sige, at reintroduktioner af vicenter eller europæisk bison, de opfylder så to af de krav, som Donland han kom op med, der er ikke at både få funktionen tilbage, og så også samtidig hjælpe en art, der faktisk er i problemer stadigvæk. Og det glider meget godt over i noget, som jeg bare blot vil nævne meget kort, fordi det bliver dækket af nogle af de senere talere i dag,
nemlig at rewilding jo er noget, der sker konkret også i Danmark. Det er nemt at tænke, at det kan ikke lade sig gøre i Danmark, det kan kun lade sig gøre andre steder. Men det sker i Danmark, og alle de grønfarvede områder her, det er nogle af de steder, hvor der er projekter i gang. Og så vil jeg også nævne, at jeg synes, at det er vigtigt også, at man kan godt tænke rewilding ind i en lidt bredere kontekst for et perspektiv på natur og restaurering, som man også kalder open-ended natur og restaurering, som jeg synes er lidt i modstrid med den traditionelle, meget sådan målrettede naturforvaltning, man har kørt, men som netop går på, at man laver måske en tidlig intervention. Det kan være at genudsætte de arter, der mangler, som man ikke tror på, kommer tilbage i systemet, altså selv nærmere fremtid, og som har en eller anden rolle at spille. Det kan også være at genoprette hydrologien, andre ting, hvad det nu er, der skal til, så man prøver at genskabe de rammebetingelser, der skal til, for at have et system, der kan køre af sig selv, og så lader man det køre af sig selv efter det, og så har man ikke, så man prøver at genskabe de processer, der skal til for at holde et divers system, men derudover så har man ikke sådan meget målrettet, at det skal være så mange procent overdrevet i det landskab, eller sådan noget, hvad det nu er, man går efter. Det her, det er en meget fin artikel om emnet, hvor de sådan prøver at gå igennem, hvornår kunne den her tilgang være bedre relativt til den klassiske målrettede, for det er ikke alt eller intet, vel, det er jo det ene af et supplement i forhold til det andet, som kan være interessant at gå igennem og kigge på, hvad det er for nogle ting her. Nogle af de ting, som man kan kigge på, der, ikke, det er selvfølgelig sådan noget, som så hvis man snakker ny natur, har man det, hvis man udlægger nye områder, for eksempel, er der nogen chance for at komme tilbage til et eller andet bestemt tidligere naturtype, eller skal man mere tænke fremadrettet, for eksempel. Derudover så er jeg er jo fortrinsvis forsker, jeg er jo ikke forvalter eller politiker eller noget som helst, så jeg synes jo også, som jeg håber også fremgik lidt af det foredrag, jeg har holdt her, at der er masser af åbne spørgsmål, og der er en masse ting, vi ikke ved om, hvad der egentlig er vild natur i vores region, og hvordan den fungerer. Og at lave den her type rewilding-projekter er også en mulighed for at lære om vores natur. Det synes jeg sådan set også er okay at tage med. Så vil jeg meget kort komme omkring risici, fordi der er forskellige risici, der er blevet påpeget ved rewilding. En, det er, at der er risici ved at introducere ikke hjemmehørende arter. Og det vil jeg bare sige, at den risiko, den anser jeg ikke for at være særlig stor med de arter, vi har på tale her, fordi at man jo snakker om arter eller hvad hedder det, erstatninger for arter, som har en meget lang sameksistenshistorie med de arter, vi har tilbage i vores system. Derudover så kan man sige, at de her store dyr, de har jo vist sig at være nemmere at kontrollere, hvis det skal være. Så der er en grund til, at de mangler i systemet i dag. Så det er jo ikke, ligesom at sætte tusser ud af Australien eller sådan noget, så kommer det helt ud af kontrol. Hvis der er noget, der skal kontrolleres, så kan man jo gøre det. Men det er jo ikke for at sige, at der ikke er forskellige praktiske problemer. Selvfølgelig, de her store dyr kan være rimelig besværlige. Det synes jeg også er værd at tage med, og det betyder også, at når man kommer til den praktiske side af sagen, så vil ikke alting ikke kunne lade sig gøre alle steder, selvfølgelig. Og det her, det er min sidste sådan rigtig indholdsrige slide. Inden man trækker det kort og siger, at ingenting kan lade sig gøre i Danmark, fordi vi er så mange mennesker, og så videre, og så videre, så synes jeg for eksempel, det her er et godt eksempel at kigge på, det er fra en indisk landbrugsdal, hvor det ser sådan her ud. Der er ikke nogen vildt levende større planteæder i systemet i dag, fordi der er så mange folk, der I kan se, befolkningstætheden, den er større end befolkningstætheden i Danmark. I den der dal, der har de ikke desto mindre en vildt levende bestand af leoparder med 5 adulte per 100 kvadratkilometer, og også en bestand af stribet hyæne, som sammen eksisterer med folk, der de lever af vilde hunde, der skal jeg sige, hvis I tænker på, hvad de levede af. Det er ikke små børn eller sådan noget, men de lever af de vilde hunde, leverer sikkert en slags økosystemtjeneste ved at holde dem lidt nede. Så det kan godt lade sig gøre, så det er bare, inden man lige trækker kortet og siger, at ingenting kan lade sig gøre her. Og med det så vil jeg bare sige tak for jeres opmærksomhed, og jeg vil sige tak til dem, der har betalt for forskellige af de her projekter, jeg har præsenteret. Og så en lille reklame, mens vi venter på spørgsmål. Thank you.